Hej alle sammen, jeg ved godt, at den kommer mega sent, den. Undskyld, jeg ved ikke, jeg vil ikke hjemme mig. Jeg er også pisse træt, men jeg er okay at sove. Så jeg har fundet på en idé. Jeg vil vise mine yndlingsshampooer af dem, jeg bruger i badet lige for nylig. Jeg bruger min luksusshampoo fra Matas. Ikke så skånsom. Det er min yndlingsshampoo. Ja, den kan købe i Matas. Jeg viser lige. Og jeg kommer til at filme på mit kamera måske i de her par dage, fordi at jeg ved godt, det ikke er så godt det her. Godt, så har jeg en luksusbalsam. Jeg er nogle gange i bad, og så prøver jeg den her. Og så har jeg også min børste med. Og den har min mor købt til mig. Jeg tror, den er for glitter. Eftersom den der stjerne er på. Ellers kan du sikkert også købe den i H&M. Ellers kan du købe andre børster. Men jeg synes, den er perfekt. Så vi kan se. Ja, der er ikke nogen knuder mere. Ja, så vil jeg bare gerne lige. De der mini, det er de samme. Det er bare en shampoo uden ekstra skånsomt. Jeg synes faktisk, de er ret det samme. Der er sådan noget galt. Og så til min yndlingscreme. Jeg elsker den her. Det er min bedste yndlingscreme nogensinde. Jeg håber, I lige kunne nyde de 3-2 minutter. Hej.